Buschgarten. Som du kan se der, så kører der en forlyst, som er et kæmpe forlystelsesland i Florida. Og vi skal vise jer nogle rigtig fede rutsjebaner og give dem fra 1 til 10. Hvor gode vi synes de er, og hvor dårlige vi synes de er. Lad os bare komme med her og se, hvor fedt det bliver. Hvad så, William? Ej, det var de store. Shit, var du sindssygt? Det er lige der, mand. Er det rigtigt? Spiser egentlig ikke mennesker? Det kan de, hvis de vil. Jamen, hvorfor springer de så ikke op på det? Fordi de er ikke så gode til at springe sådan noget. Men skal vi ud og prøve en forlystelse? Fordi du skal. Det er mit far også. Jeg vil faktisk give den 10, fordi at den var lang, den var sjov, loopet var godt, og den kørte lige i den tid, som den skulle. Så har vi fået sådan et her kort her, der kan gøre sådan, så vi kommer foran køen, fordi vi gider sgu ikke stå i kø. Så den her gang, der skal vi ud og prøve de her kæmpe, runde både river rafting. Lidt ligesom i Bonbonland. Tror du, vi bliver mest våde? Ja. Hvem tror du, der bliver mest våde? Mig. Ja. Jeg mener det, jeg tror det faktisk. Vi får se. Ja. Så skal vi ud og køre. Kom. Jeg tror, at jeg er Nummer 8? nummer 2. Okay. Prøv min. Hvorfor kører min, ikke? Har vi skal køre om kamp? Ja, min den kan jeg ikke køre. Vil den ikke? Nej. Så her, så kommer min kamp. Jeg bliver overhørt. Hvad så, er du ude at sejle? Ja, den er lidt større. Så skal der have noget mad. Det er ikke lige mad, der er det mad er og mad. rigtig mad her. No, thank you.
Ja, det tror jeg kan også se. Jeg er sur. Nå, William, hvad synes du om den? Jeg synes, at den skal have et 7-8-tal. Fordi Okay. den var virkelig sjov, altså. Så nu skal vi simpelthen prøve at hætte den her krokodille der, som ser sådan der ud. Så jeg tager $3 ind. Nå, er det sådan noget luft her? Nej, er den meget? Nej, overhovedet. Ej, hvor er jeg glad for den. Den her vej skal. Ja, det her. Pas. Ja. Der kører 4 tog op til. So tempting, drowning in all of my fear, drowning in all of my problems. Everyone thinking I'm perfect, really I think that I'm falling. I know I got millions of plays, but wonder if music my calling. But I've been working too long, now I just feel like I'm all in. Gotta wait it out, gotta make it out, going through phases. My anger, I take it out all on my bank account, spend it like crazy. Nobody told me that it would all end up just being this way. Keeping my head up, I know that I'm gonna see better days. Right place, right time, but I'm not fine. Så skal vi simpelthen op og prøve den vilde deroppe. Eller jeg ved ikke, om den er vild. Den kører ikke på hovedet eller noget, men... Kan du godt tåle den her drejer rundt? Det er jeg ved af. Ej, faktisk! Feeling like I'm all alone. Waiting till that feeling gone. On me when they be going through struggles, I know that they listen to me, trying to help them hold it all together when they falling apart. I'm thinking way back to the start, the reason I got into music and all that I wanted was helping. Hvor mange stjerner? 7, ja. Ej, jeg blev godt nok rundt til, så jeg kørte så rundt sådan der imens. Ja. Nu står jeg lige her og venter på, at William han er oppe og prøve den en gang til. William han prøver tingene 3 gange, og jeg bliver nødt til at nøjes med 1 gang, fordi at, ja, jeg bliver meget rundtosset. Er du okay, William? Hej. Er du rundtosset? Ja. Eller er du klar til mere? Ja, det er jeg. Skal vi gå og se, hvordan den er? Ja, vi skal det på den. Jeg kan næsten ikke gå, den er så voldsom. Jeg brækker mig næsten over det. Nej, lad være. Ja, så er det med at lægge det på. Okay, så er vi simpelthen på vej til at prøve den her mega seje her. Den der meget
Det bliver sjovt, ikke William? Og det er nu, det sker. Hvad så, William? Så er vi kommet hjem fra USA. Var det fedt? Ja, det var rigtig fedt. Så hvis I en dag skal til USA og godt kan lide vilde forlystelser, så er Busch Garden helt sikkert et sted, som vi kan anbefale. Ikke? Så skriv eventuelt i kommentaren, hvad for en forlystelse, som I synes var bedst. Ja, og godt kunne tænke at prøve. Men så er der ikke så meget at sige andet end like den her video, hvis I synes den er god, og så gå lige hernede og tryk på abonner og tryk på klokken ved siden af, og ja, så ses vi ellers bare i næste video. Hej. Hej.